Stående bølger spiller også en stor rolle, når man laver musikinstrumenter. Og vi skal kigge på et par forskellige eksempler i dag. For eksempel så strengeinstrumenter som guitar, klaver og bas og hvad ved jeg. Det er jo en svingende streng, ligesom den vi har kigget på de sidste par gange, ikke? Og tonen eller tonehøjden, altså hvilken tone, om det er et A eller et B eller et C eller hvad det nu er. Tonen defineres af første partialtones frekvens, ikke? Så hvis jeg nu lige tegner første partialtone her, så ser den jo sådan her ud. Og hvis nu frekvensen, lad os bare tage et eksempel. Hvis frekvensen af første partialtone er 440 Hz, jamen så bliver det er jo det, man kalder kammertonen, så det er jo et A, ikke? Og så kan man jo spørge sig selv, hvorfor skal de stående bølger, hvorfor skal de netop have det her udseende, hvor de ligesom ikke svinger hernede? Jamen det er jo fordi, vi klemmer sammen på den dernede, ikke? Så for denne her type instrument, eller det her type eksperiment, så har man altså den grænsebetingelse, at strengen er nødt til at, den har et knudepunkt i begge ender. Den kan simpelthen ikke svinge op og ned i begge ender, fordi vi har jo bundet den til et eller andet her, ikke? I de to ender der har vi jo bundet dem fast. Og det er derfor, at første partialtone ser sådan her ud, ikke? Så kunne det jo være meget sjovt at se, om i praksis, når man gør det her, om man så får den der første partialsvingning på strengen. Så her er en gut, der har opdaget, at han spiller guitar. Og så kan I jo prøve at se, hvordan strengen svinger. Man kan faktisk godt se. Så som I tydeligt kunne se, så var det jo ikke kun en svingning, der gik fra den ene ende til den anden, altså hvor buen ligesom var. Der var en hel masse mindre svingninger i den også. Og det er faktisk de højere partialtoner. Så når man har sådan et instrument, så er det ikke kun partialsvingning, altså første partialsvingning, der er, eller grundtonen, det er ikke kun grundtonen, der er, det er også alle mulige oversvingninger, og det er faktisk det, der giver tonen sin farve, altså at det er derfor, at en guitar lyder forskelligt fra, hvad ved jeg, en guitar lyder måske forskelligt fra en anden guitar, eller en guitar lyder forskelligt fra en bass, selvom de spiller samme tone, eller klaver, eller sådan noget, ikke? Og instrumentets farve eller klang, eller hvad vi skal kalde det, jeg er jo ikke musiker, så jeg ved jo ikke, hvad man kalder det. Det skyldes det blandingsforhold, der så er mellem grundtonen og så de højere overtoner, ikke? Eller man kan også sige, blandingsforholdet af de mange forskellige partialtoner, der er. Hvis man går ind og måler på det, og det kan man jo gøre, man kan gå ind og måle på de her forskellige musikinstrumenter, så vil man måske finde, at et instrument, hvis vi skruer frekvensen ud af her, så kan det være, at hvad ved jeg, en guitar måske, selvom de spiller samme tone, så kan det være, at det ene instrument, det har så meget af F1, og så kan vi jo godt huske, her, det var F1, og det her, det var jo 2 gange F1, ikke? Og det her, det er 3 gange F1. Nu er det frekvenserne, jeg skriver, og det her, det er 4 gange F1. Det er jo F2, der er lige med det her, ikke? F3, der er lige med den der, og F4, der er lige med den der. Så det kan være, at det ene instrument, det har så meget af hvad hedder det, første partialtone, og så meget her. Nu skal vi jo så lige, det skal jo så være den dobbelte, ikke? Så det er jo så anden partialtone, og måske så meget her af tredje partialtone, og så meget her af fjerde partialtone. Mens at et andet instrument har måske et andet blandingsforhold, ikke? Så det kan være, der er så meget her, og så kan det være, at den ikke falder så meget i starten, hvad ved jeg. Altså, men det gør, at klangen af de forskellige instrumenter er forskellig. Og bølgeformen,
Det bliver jo sådan et eller andet miskmask, når man lægger alle de her sammen, så bliver det jo et eller andet miskmask, sådan en bølgeform. Og det har I jo allerede set i den der opgave, vi lavede med interferens, ikke? Altså hvis man tager forskellige pæne bølgeformer, altså sinuskurver, og lægger dem sammen, så får man et eller andet, der kan se ud som hvad som helst, er det, vil jeg sige, ikke? Okay, så det er sådan en guitar, det er sådan en guitar virker.